Kan mands liv ændres for altid, når han dykker ned i en skræddersyet anbefaling fra Netflix? Ja, det kan. Kan gnavne teenager kureres for deres gnavenhed af noget så helt fantastisk åndssvagt som en kyllingedans? Hvorfor ikke? Vil denne lille pige blive dronning af dansegulvet takket være de dansemus, hun har lært af kong Julian? Måske. Men jeg ved, at en fælles forkærlighed for Orange is the New Black kan føre til et livslangt venskab. Og at mangel på kemi mellem par kan overvindes, så længe de elsker House of Cards. Netflix gør dig måske ikke til leder af en fremmed race. Hvad der ellers ville være totalt sejt. Men det her kunne ske. Eller dette. Måske dette. Og måske endda det her. Fordi gode ting begynder med Netflix.